til Hollywood. Ja, du hørte ret. Velma, Stubbe og kompagni sætter alle sejl til for at hjælpe Scooby-Doo med at blive en filmstjerne. Succes eller flop? Se om det lykkes i Scooby-Doo i Hollywood. Fredag aften klokken 19:30 på det bedste sted for Scooby-Doo, Cartoon Network. Da Connor og hans far pakkede flyttelæsset og drog afsted, troede han aldrig, at de skulle flytte til Bobbleby. Bobbleby? Skal vi bo i Bobbleby? Der er lige så mange robotter, som der er mennesker! Genialt! Tag med Connor og hans robot Cubix på eventyr! Cubix, et helt nyt show, premiere den 31. august, her på Cartoon Network! En hel cartoon i turné! Ja, Cartoon Network-showet rejser videre gennem Danmark med de største tegnefilmstjerner. Og os Lotte og Søren! Det næste store Cartoon Network-show kan du se fredag den 23. august i Næstved Storcenter. Find mere information på cartoonnetwork.nu. Vi ses i sommerlandet! Lad din stemme blive hørt i Tunvalget. Ugens kandidater er familien Flintstone, Dexter og to dumme hunde. Gå ind på cartoonnetwork.nu og stem. Vinderen ser du nu i weekenden klokken 9 i en hel time her på Cartoon Network. Ville du kunne overleve i rummet? Ude i rummet? Det stemmer. Jeg sagde i rummet. I rummet? Ja, i rummet. En hel
helt almindelig familie fra jorden forflyttes til sin egen private rumstation langt ude i, ja, i rummet. Lige meget, livet stinker. Spaced Out, et absolut nyt show, premiere mandag 17.30, kun her på Cartoon Network. Connor og hans far pakkede flyttelæsset og drog afsted, troede han aldrig, at de skulle flytte til Bobbleby. Bobbleby? Skal vi bo i Bobbleby? Der er lige så mange robotter, som der er mennesker! Genialt! Tag med Connor og hans robot Cubix på eventyr! Cubix, et helt nyt show, premiere den 31. august, her på Cartoon Network! Kontrol. Cartoon Network. Helt cartoony. Scooby-Doo drager til Hollywood. Ja, du hørte ret. Velma, Stubbe og company sætter alle sejl til for at hjælpe Scooby-Doo med at blive en filmstjerne. Succes eller flop? Se om det lykkes i Scooby-Doo i Hollywood. Fredag aften klokken 6:30 på det bedste sted for Scooby-Doo, Cartoon Network. Mamma. Mamma. Musejagt og kattekatastrofer. Jagten fortsætter for Tom og Jerry om lidt på det hæsblæsende Cartoon Network. Ville du kunne overleve i rummet? Ude i rummet? Det stemmer. Jeg sagde i rummet. I rummet? Ja, i rummet! En helt almindelig familie fra jorden forflyttes til sin egen private rumstation langt ude i, ja, i rummet! Lige meget, livet stinker! Spaced Out, et absolut nyt show, premiere mandag 17.30, kun her på Cartoon Network. Kender du det? 10 nye hits fra Lotte og Søren. Fås i butikkerne nu. Fed udsigt heropfra. Jeg, Mojo Jojo, den ondeste af alle onde, er i træning før iværksættelsen af min utrolige onde plan. At overtage Cartoon Network i 2x2 timer. Cartoon Network skal være Mojo Network, og jeg skal bestemme, hvad du skal se, og det er Mojos Puffy Puffing. Så, stil ind på Mojo Network denne og næste weekend 8-10, og se Mojo overtage. Endelig bliver magten Mojos. Hallo. Nu skal puppepigerne straks på bankkamp, og Tris kommer snart. Følg med. Lad din stemme blive hørt i Tunvalget. Ugens kandidater er familien Flintstone, Dexter og to dumme hunde. Gå ind på cartoonnetwork.nu og stem. Vinderen ser du nu i weekenden klokken 9 i en hel time her på Cartoon Network. Åh, se. En rødnæbet pause. Kender du det? Giv mig, giv mig, giv mig sol. Ind i hjertet drysser det, der sender.
Kender du det? 10 nye hits fra Lotte og Søren. Fås i butikkerne nu. Nu kan du få smarte fif og fiduser af Rip, Rap og Rup. De ved alt om naturen og kender en masse skægge aktiviteter og spændende tricks. Bestil et Happy Meal og få fire lækre Chicken McNuggets, varme sprøde pomfrits, en kølig sodavand og en af deres fire sjove grønspættebøger for kun 29,75 hos McDonald's. Jeg laver altid en rap lille skålsuppe i pausen. Da Connor og hans far pakkede flyttelæsset og drog afsted, troede han aldrig, at de skulle flytte til Bobbleby. Bobbleby? Skal vi bo i Bobbleby? Der er lige så mange robotter, som der er mennesker! Genialt! Tag med Connor og hans robot Cubix på eventyr! Cubix, et helt nyt show, premiere den 31. august, her på Cartoon Network! En hel cartoon i turné! Ja, yeah, Cartoon Network-showet rejser videre gennem Danmark med de største tegnefilmstjerner. Og os, Lotte og Søren! Det næste store Cartoon Network-show kan du se fredag den 23. august i Næstved Storcenter. Find mere information på cartoonnetwork.nu. Vi ses i sommerlandet! Hej, jeg er Mojo Jojo, den slemmeste abe i verden. Jeg er den slemmeste af alle i hele verden. Her er ikke Powerpuff 60, men Mojo 60. Sukker. Krydderier. Og masser af søde sager. Det var de ingredienser, som professor Utonium brugte for at skabe perfekte små piger. Men ved uheld røg der en ukendt væske ned i den boblende blanding. Kemikalie. Det var sådan Powerpuff-pigerne blev født. De tre små superpiger, Plums, Bubble og Belly, har lige siden brugt deres super-megakræfter til at bekæmpe skumle forbryderes onde planer. Men jeg er da meget slemmere end dig, Mojo! Scooby-Doo drager til Hollywood! Ja, du hørte ret! Velma, Stubbe og Company sætter alle sejl til for at hjælpe Scooby-Doo med at blive en filmstjerne! Succes eller flop? Se om det lykkes i Scooby-Doo i Hollywood. Fredag aften klokken 6:30 på det bedste sted for Scooby-Doo, Cartoon Network. Ville du kunne overleve i rummet? Ude i rummet? Det stemmer. Jeg sagde i rummet. I rummet? Ja, i rummet! En helt almindelig familie fra jorden får flyttet til sin egen private rumstation langt ude i... Ja, i rummet! Lige meget, lige stinker! Spaced Out, et absolut nyt show, premiere mandag 17:30, kun her på Cartoon Network. Nej, jeg er slemmest! Powerpuff 60 er slut for i dag. Men djævelen i mig er tilbage i morgen til samme tid. Hej. Hvad nu kommer der, Dexter? Snart. Da Connor og hans far pakkede flyttelæsset og drog afsted, troede han aldrig, at de skulle flytte til Bobbleby. Bobbleby? Skal vi bo i Bobbleby? Der er lige så mange robotter, som der er mennesker! Genialt! Tag med Connor og hans robot Cubix på eventyr! Cubix, et helt nyt show, premiere den 31. august, her på Cartoon Network. Tag det roligt. Nu er det pause.
Kender du det? 10 nye hits fra Lotte og Søren. Fås i butikkerne nu. Have no fear. Monster! Monster! Scooby's here. Scooby-Doo! Scooby-Doo! Only in cinemas. Nu kan du få smarte fif og fiduser af Rip, Rap og Rup. De ved alt om naturen og kender en masse skægge aktiviteter og spændende tricks. Bestil et Happy Meal og få fire lækre Chicken McNuggets, varme sprøde pomfrits, en kølig sodavand og en af deres fire sjove grønspættebøger for kun 29,75 hos McDonald's. Åh oh, nej, det begynder igen, og videoen virker ikke. Jeg, Mojo Jojo, den ondeste af alle onde, er i træning før iværksættelsen af min utrolige onde planer. At overtage Cartoon Network i 2x2 timer. Cartoon Network skal være Mojo Network, og jeg skal bestemme, hvad du skal se. Og det er Mojos Puffy Pumping. Så, stil ind på Mojo Network. Denne og næste weekend 8-10, og se Mojo overtage. Endelig bliver magten Mojos. En hel cartoon i turné. Ja, Cartoon Network Showet rejser videre gennem Danmark med de største tegnefilmstjerner. Og os Lotte og Søren. Det næste store Cartoon Network Show kan du se fredag den 23. august i Næstved Storcenter. Find mere information på cartoonnetwork.nu. Vi ses i sommerlandet. Laboratorium. Og nu kommer der frygtløs. Stop! Lad din stemme blive hørt i tunvalget. Ugens kandidater er familien Flintstone, Dexter og to dumme hunde. Gå ind på cartoonnetwork.nu og stem. Vinderen ser du nu i weekenden klokken 9 i en hel time her på Cartoon Network. Jeg nåede lige reklamerne.